skal han nu tage sig sammen. 2 starter i streg. Kan han det? Det er ikke til at sige det, men pikskoene sidder som de skal. Han har bundet sine smørbånd selv, og nu er han klar som aldrig før. Han har før sagt, at hvis han vinder guldmedaljen i år, så vil han give den til sin store søster, fordi det er hende, der har lært ham at løbe så hurtigt. Og dommeren gør klar. De står helt stille bag startblokken. Altså, hold øje med på bane 7. Vi regner jo ikke med, at han kan nå det. Han kan nok ikke, men hvor er det flot, han bare er kommet i finalen. Men der er nok ingen, der rigtig tror på Pelle. Men måske gør han selv. På pladserne. Færdige. Løb! Og han løber, men sandt, hvad så? Han overhælder den ene, han overhælder den anden, han overhælder den tredje. Hvad sker der? Nej, han er baglæns, han er fuldstændig overlegen. Hold da op i ny verdensrekord. En stor... Pelle Steffensen vinder verdensmesterskabet.